Hej alle sammen og velkommen til Newsmagasinet, som i dag fokuserer på folkeskolen. Vi ved alle sammen, at der er lavet en aftale mellem regeringen, Socialdemokraterne, Radikale, Venstre og Socialistisk Folkeparti om en ny folkeskole. Og i den anledning har vi vores ekspert Kai i studiet. Hej Kai. Goddag. Kai, kan du fortælle os lidt om, hvad det vil sige, den her nye aftale? Ja, jeg kan jo starte med lige at beskrive lidt af det. I Danmark, der har vi en god folkeskole. Det er klart, det ser man. Men det kan blive endnu bedre. Altså, det er hovedsageligt det, som de går meget efter. De går meget efter det. Vi fokuserer meget på det faglige niveau, skal i hvert fald forbedres i folkeskolen. Og der har de 3 punkter, som jeg lige kan læse op. Folkeskolen skal udfordre alle elever, så de bliver dygtige. Det vil så sige, at det er vigtigt, at det ikke bare er lette matematikstykker, som børnene allerede kan i forvejen, de skal lære i skolen. De skal simpelthen få nogle ting, der kan udvide deres hjerne, så den bliver større. Og det næste, der har vi, at folkeskolen skal mindske betydningen af social baggrund i forhold til faglige resultater. Okay, og hvad vil det så sige? Jamen, det vil sige, at for eksempel, hvis vi laver et eksempel med, at jeg kommer fra en familie, hvor vi er belastet, og du kommer fra en familie, hvor at I ikke er belastet, så skal man ikke tage det med ind i vurderingen. Vi skal begge to kunne lære det samme, og det kan vi, og vi skal ikke blive behandlet anderledes. Okay, meget spændende. Men jeg ved også, at der var noget, som der er meget på tale, og det er noget med, hvor mange timer de skal have i folkeskolen. Kan du forklare lidt om det? Ja, det har været en stor debat, fordi det viser faktisk, at undervisningstimetallet i folkeskolen er faldende. Og det har det været siden 2006 og 2007, og der er de planlagte timer, de er faldet med næsten 94 timer, svarende til hver elev mister i en måneds undervisning af det samlede skoleforløb. Og det skal der helt klart laves om på. Det skal være sådan, at eleverne skal have længere skoledage, og så være mere varieret. Det skal ikke bare være, hvor de bare sidder og laver de samme opgaver. Det skal være en varieret undervisning, så det også kan blive sjovt at gå i skole. Jeg ved bestemt, at der var 2 fag, nemlig dansk og matematik, hvor man vil have flere timer. Kan du forklare lidt om det? Ja, selvom vi som sagt har en god folkeskole, som vi selvfølgelig skal gøre bedre, så er der desværre nogen, når de går ud af folkeskolen, der ligger under, hvad man skal i dansk og matematik. Og det skal der så laves om på. Der skal have flere timer i dansk og matematik, og man skal sørge for, at de får den viden, de skal bruge. For det er meget vigtigt i de fag, for at komme videre. Ja, det lyder rigtig spændende. Nu kommer jeg lige til at tænke på, at jeg har faktisk altid haft det svært i skolen med dansk, da jeg gik i folkeskolen, fordi jeg er ordblind. Og tænker jeg, står der noget om det i det nye? Er der noget, du kan fortælle om det? Jamen, jeg kan fortælle, at de har tænkt sig, at der skal lave en mere målrettet indsats for ord- og talblinde elever. For det er klart, at hvis du har problemer med de ting, så bliver det svært at lære matematik og dansk ordentligt. Så det er vigtigt, at man finder ud af, for hver elev, hvis man er ordblind eller talblind, hvad har man problemer med, og hvordan kan man forebygge det, så at den også lærer det samme, som en almindelig elev gør. Og det er vigtigt, at vi tager fat på hver enkelte og ser, hvad de har problemer med, og på den måde styrker dem. Det lyder da godt, at der skal tages mere hånd om dem. Og jeg kan se, at jeg står fremmedsprog på mit papir. Hvad kan du sige en lille smule om det? Ja, vi skal have styrkelse af fremmedsprog. Det er jo klart, i den globalisering, vi har i dag, og hvor international vi bliver, så skal man kunne snakke forskellige sprog. Og derfor er det vigtigt, at vi styrker det i folkeskolen. Man har selvfølgelig engelsk, og så kan man vælge tysk eller fransk. Men det er vigtigt, at hver elev bliver styrket i de sprog, for at kunne klare sig. Det bliver svært i et samfund, som vi begynder at bygge op, og ikke at kunne, for eksempel, ikke kun engelsk. Det er vigtigt, at man har det, og man ved, hvordan man bruger det ordentligt. Og det er vigtigt, at folkeskolen skal hjælpe en på vej med det. Hvad med noget med nogle forældre og sådan noget? Er der også noget med det? Ja, det kan du tro. Forældrene, de skal inddrages mere. Det er vigtigt, at man ser forældrene som en slags ressource, og de skal bidrage til skolens virke. For eksempel er det jo deres børn, og det er vigtigt, at de ved, hvad der foregår i skolen, og samtidig ved, hvordan eleven er i skolen, hvor fagligt den er fremme. Så man kan på en måde godt se det som et fællesskab, hvor at skole og elev hænger ikke sammen, og forældre står udenfor. Man står ligesom inde i sammen. Og det er ligesom 3 ting, som skal spille sammen, for at det bliver endnu bedre.
Så det er rigtig, rigtig vigtigt, og det skal der også sættes fokus på. Her til sidst vil jeg lige høre, om der var noget, du havde at tilføje. Det som der også har været meget om, og det som også står i den nye, er, at vi skal have bedre undervisningsmiljø. Det er vigtigt, at der er ro i klassen, der er god kammeratskab og god ledelse af klasserummet. Det er vigtigt, at det ikke bare er, når de skal lære fagligt, at det går godt. Eleverne skal være glade for at gå i skole og have en masse venner. Og der skal være ro i klassen, når der skal arbejdes. Og derfor kigger man også på lærerne. Hvordan vil du kigge på lærerne? Vi har et ord, der hedder klasseledelse, altså læreren leder klassen. Og det er vigtigt, at den bliver trænet. Lærerne skal uddannes i klasseledelse. Og det er vigtigt, at de ved, hvordan man får ro på klassen, og hvordan man styrer klassen, og hvordan man lærer det, de skal. Det er rigtig vigtigt. Okay, så vil jeg sige tak for det, Kai, at du lige vil gennemgå lidt af den nye folkeskole med os. Og det er selvfølgelig ikke den hele, fordi den er ret lang, men vi har lige fået nogle punkter på, så folk derude forstår lidt af, hvad den handler om. Det var første del om vores folkeskoletema, og efter pausen skal vi høre, hvad skolens opgave er. Vi ses efter reklamerne.